Velkommen til Need to Know. En e-learning film omkring start og brug af Need to Know-mappen. Du har forespurgt på at få en kopi af Need to Know-mappen, så her er den. Denne e-learning video er udført, så du får størst nytte af din nye Need to Know-mappe. Mappen indeholder alt, hvad der er vigtigt i dit nuværende og fremtidige liv. Se hele videoen uden at gøre noget. Derefter kan du tage den i bidder for at oprette dig og bruge din nye mappe. Du skal være inviteret til Facebook-gruppen Need to Know NAGB 2015 af Jacqueline. Log ind på Facebook. Find opslaget med nedenstående fil. Need to Know Download. Tryk på Download og placer herefter zip-filen på dit skrivebord. Unzip filen ved at trykke 2 gange på den, og følgende mappe vil fremkomme. Nu skal den bare placeres, hvor du ønsker den, på din computer eller endnu bedre i din Dropbox. Nu til gennemgang af, hvordan Need to Know-mappen virker og hvordan du bruger den. Need to Know-mappen indeholder 15 undermapper samt en kom godt i gang mappe. Her ligger denne video, så du kan se den igen om nødvendigt. Hver undermappe indeholder et Need to Know hjælpedokument. Dette dokument indeholder diverse links, som er relevante for den givne mappe, e-learning, videoer samt forklaringer og hjælp. Når denne video er færdig, foreslår vi, at du går ind i alle undermapperne og læser, hvad der står under hvert hjælpedokument. Der er nyttige links og informationer. Der er specielt 2 undermapper, du bør se lidt nærmere på. 12 budget, 15 økonomisk rådgiver. I undermappen 12 budget finder du dit helt egen budgetskabelon. I undermappen 12 budget finder du også en video omkring, hvordan du benytter, udfylder og bruger budgettet. Se den og gå straks i gang med at lave dit eget budget. Under hjælpemappen 15 økonomisk rådgiver finder du alle vores kontaktoplysninger og informationer omkring hjælp med mere. I denne mappe ligger også præsentationen, som blev gennemgået under jeres besøg hos os i december. Tak for jeres opmærksomhed. Vi håber, I får stor gavn af vores undervisning, Facebook-gruppen, Need to Know-mappen, Need to Know-budgettet, alle link og informationer i mappen. Alt det bedste til jer fra os i Tibea og Need to Know. Lige en sidste ting. Vi har lavet 2 nye Facebook-grupper, Need to Know og Tibea. Vi vil blive glade, hvis I vil gå ind og dele og synes godt om disse sider. Need to Know-gruppen kan bruges til at stille spørgsmål til os, til jer imellem, dele links og informationer. Rigtig god fornøjelse.